Godmorgen, vi spiller Pirate Battle Royale fra Disco FV, tror jeg det hedder. Og sige goddag alle sammen. Goddag. Dag. Hej. Og vi har 2 skibe, piratskiberne, de er så lokkede. Og så har vi de bedste af de allerbedste. Ja, de er på det andet skib. Hvad? De er på det andet. Nå, vi går i gang. Fuck dig. What? Ah. Nå, de er sprunget. Det er noget, vi ikke har lavet. Fuck for noget. Men mine lærer helt vildt. Samme her. Det gør mine også. Ramte vi? Nej, kom Thomas. Lad. Hvor blev det? Okay. Skal jeg lade, Thomas? Bare fylde det op på TNT. Tryk på knappen i midten. Fyld op, Anders! Måske putter vi for meget TNT. Lige være med det. Så rykker vi! Rammer vi ikke snart skibene? Fuck der. Nej. Hans, du skyder, så lader jeg. Okay. Jeg lader herover nu. Fuck, står fedt på. Den der tror jeg ramte. Nej, det er bare løgn. Jeg faldt ned til TNT'ene. Jeg faldt ned til TNT'ene. Jeg bliver nødt til at bruge game mode. Døde du? Nej. Du er ikke nødt til at bruge game. Ramte den ikke? Altså, de har skudt en af vores kanoner i stykker. Yes. Kom Thomas. Hvad for en? Den bedste af dem. Nå, jeg er lige kommet til at eksplodere en af vores kanoner i stykker. Hvor er den der eksploderet? Herhen. Helt godt. Fuck, det der er ikke godt. Kanonen eksploderede, Thomas. Laggy shit, mand. Den der, er den lag? Jamen så skynd dig, ja. Husk at fylde de her op, Thomas. De skal også fyldes op. Fuck! Nu sprang jeg lige en til kanon i luften. Jo. Hvor mange kanoner har vi tilbage, Abyss? 1-2, tror jeg. Hvad er en? Nå, der. Den gør vi det. Sådan der. Så hvis jeg tager den sidste. Husk at fylde kanonbolden i, så er jeg fri for hele tiden. Har de ramt os nogensinde? Kæft, det er noget en skud. De har kun ramt os i din næst. Ellers er ikke skadet kanoner. De har kun eksploderet vores egen kanoner. Det der lige går galt. Så røg jeres kanon. Thomas. Andrea. Skal jeg finde det? Fuck for det. Hold kæft, mand. De ramte os nede i bunden. Gør det? Vi har ikke de kanoner tilbage, som vi skal bruge for at kunne nej. Det skal jeg ikke. Kom on. Yeah, vi ramte dem næsten. Som
Hans, det var vores kanon. Der sprang ud foran os. Nå. Er du sikker på, at vi ikke må fylde den der lille dispenser op med fireballs? Ja, Pis. for vi har ikke en fireball. Ja, jeg kunne lige sætte dig i game mode. Det var ellers sjovt i går, så brændte vi bare. Hey! Hvad fanden laver du, SBS? Skulle sgu da ikke overtage vores skib, mand. Hvad helvede er det for noget pis? ABS er ulovlig indtrængen. Han sætter TNT. Og prøver at komme ind. Han putter TNT ned i bunden. Dræb ham, Thomas. Dræb ham. Ikke tænd det. Det må bare ikke ske vores stakkels skib noget. Yes, han nåede ikke at tænde det. Yes, fik ham. Kæften lækker. Ja, vi er så også lidt mange herinde. Det er ikke normalt, vi spiller så mange. I går der var også lag. Hvad helvede laver du op på mit skib? Din abe-skid. Kom her. Hvor har du fået jernarmer fra? Abeskiden har tilfældigvis Iron Rod. Han kan trykke. Hvor fanden har du fået jernarmer fra? Det skulle da unfair. Nå. Farvel alle sammen. Det her var episode 1. Vi laver en episode 2. En rigtig kort. Farvel alle sammen. Kan I sige farvel?